Hej og velkommen til min morgenrutine. Når vækkeuret ringer, håber jeg altid, at min morgenboner ligger sig, inden min mor kommer ind for at slukke min alarm, for jeg magter ikke selv at slukke den. Man skulle tro, at jeg har været spider, for teltet ligger sig ikke, så jeg slukker selv alarmen. Ellers skal jeg til at forklare, hvorfor min dyne ligner Mount Everest. Hvis jeg nu tænker på ulækre Lone fra skolen, plejer det at gå rimelig hurtigt. Fy for satan, hun er ulækker, så det plejer at virke efter et par sekunder. Og så er det tid til at stå op. Jeg tjekker lige min mobil og ser al den aktivitet, jeg har gået glip af de sidste 3 timer. Derefter lægger jeg min mobil fra mig. Så tager jeg den op og tjekker igen. Og undrer mig over, hvordan jeg har fået min morgenboner igen. Jeg begynder at blive træt af, at grimme Lone skal fylde så meget mit morgenliv, så jeg falder i søvn igen. Når der er gået 2 timer, har jeg sovet over mig, som jeg plejer. Jeg går ud på toilettet. Tror jeg skal skide, men det bliver kun til en brud. Jeg sætter mit hår. Men det plejer aldrig at hjælpe, fordi at jeg har kun ID med sort låg. Når jeg er færdig på badeværelset og har glemt at børste tænder, går jeg i køkkenet og leder efter noget mad, der ikke tager lang tid at lave. Det ender altid med havregryn uden mælk. Når jeg er færdig med at spise, skal jeg pakke min skoletask. Men det plejer jeg ikke at magt, så jeg glemmer min task med vilje. Jeg låner en blyant af Peter. Så plejer der at være 4 minutter tilbage til, at jeg kan nå skolebussen. Når jeg kommer ned til busstoppestedet, er der gået 40 minutter. Og så går jeg hjem igen. Oh, hej! Hey, jeg håber, I kunne lide den her video her. Hvis du kunne det, så skriv det i kommentarerne eller sådan noget. Det var så min version og slags parodi af min morgenrutine, bortset fra mig selv. Ej. Jeg ved ikke, om du har set min morgenrutine før, men jeg ved i hvert fald, at Christine Slot og Lou Lenning har lavet det før, så du kan lige tjekke dem ud, de er sjove. Reklame! Men i hvert fald, jeg håber, I kunne lide videoen. Husk at like, subscribe og kommentere. Ha' det godt. Hej!